Okay, den her, hvem er den til? Hvad er nu det er, Camilla? Det er brødristeren. Nå, men brødristeren, den er i hvert fald til mig. Til dig? Ja. Ikke, der er vel ikke noget galt i, at man selv får en pakke? Til Elvis fra Elvis. Ja. Okay. Nemlig. Og hvad så med den her? Hvad var det? Det er de to citronmåner og hjemmerullet. Citronmånerne og kagen, det er til mig. Til dig også? Ja, det føler jeg. Men du kan da ikke give alle gaverne til dig selv. Selvfølgelig kan jeg da det. Det kan du da ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Jamen, det gør man bare ikke. Nå, men det gør jeg altså. Og nu skal du tage at blande dig udenom, og så skrive på det der til- og frakort, så skal du skrive til søde og smukke Elvis fra lækre og charmerende Elvis. Ja, okay. Det skal jeg nok. Godt. Okay, nu skal vi lige over til noget, nogen, som også er lækre og charmerende, nemlig skorekaj og prøveklød. Og hvad kan vi sige andet end... Så kører vi, Karls! Ah, pas dog lige på mine gaver! Yeah. Show the same old war zone as I walk alone in the city, making me enough an adult to look at a new cinema. Live action on the noise of attraction beats us on the streets of Savage do lockups. And when you're telling your mom, don't stop the show. But they don't mind. All that matters is you're not here tonight. And I'm a wonder, am I gonna dig a hole 10 feet under? Præsenterer Skorekajs show. I walk. And go score right. And walk and clap. And clap and score left. And walk and forward. And clap and clap and clap. And freestyle. Everybody freestyle, yeah. Freestyle. Freestyle. And stop. Hvordan får man 20 lamsebamser til at græde? Kaj svarer. Man lader som om at gå hjem. Og så skal vi igen byde velkommen til vores allesammen stille forsøgskanin, Scoretumpen Prøveknud. Nok noget. I dag skal vi koncentrere os om Scorekajs anden lov, nemlig score først og spørg bagefter. Og Knud, hvordan er det Scorekajs første lov lyder? Det gælder om at score så mange som muligt, så hurtigt som muligt, så tit som muligt. Ja. Så kunne Kajs første lov, hvis ikke siges mere, sjask hamrende kedeligt. Nå. Nå. Er du blevet tør for batterier, Knud? Jeg visste noget, Kaj. Så snup et glas vand. Jeg savner min lille lyshårede kærlighedsbremse. Jamen, det har vi jo snakket om, Knud, ikke? Vi har diskuteret det, vi har skændtes om det, og vi er blevet gode venner igen om det. Og hvad er det, vi er blevet enige om, Knud? Det var bedst for mig at komme videre for mit eget bedste skyld. Nemlig, Knud. Ja. Men tænk, at du bare har smidt mit livs kærlighed på porten. Uden så meget som at blinke det mindste lille blink. Hun må have følt sig som en våd, udpumpet tepose. Knud. Knud. Du skal se fremad mod nye lamsebamser, ikke? Jo. Nye erobringer, nyt scoreterritorium, ikke? Knald din plov i den stride scoregrund og dyrk den, ikke? Omdann den til et nyt, frugtbart scoreland. Jeg har en drøm, Knud. Om at vi to, tumpen og geniet, skal gå hånd i hånd med millioner af lamsebamser i hælene.
Jeg har en drøm, Knud, om at du, som ingen troede på, ingen, en dag finder dig selv stående på scoresejrskamlen, mens du hører lamsebamsernes tilbedende klagesang. Skor mig, Knud! Skor mig, Knud! Ja! Jeg aldrig skal se hende igen. Det er godt, Knud. Hvad, hvis jeg... Okay, Knud, nu skal vi bare muntre dig lidt op, ikke? Jeg tror aldrig mere, at smilet vil brede sig i mit ansigt igen, Kai. Sluder, Knud. Sluder, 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 sluder. Sluder! Skurslag, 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 skurslag! Hva? Var der lille smil, Knud? Var der lille smil? Hva? Var det sjovt, Knud? Det var lidt sjovt, ikke? Var det ikke lidt sjovt? Okay, Knud. Jeg går lige ind i skabet. Vi ses. Hej, Knud. Lad dig det. Au. Se, nu sidder mit hoved helt løs, Knud. Au. Nu kan jeg tage til Egypten. Egypten, det var godt. Det er fuldt, Knud. Hvad har vi her? Der er en kældertrappe. Jeg tror lige, jeg går ned i kælderen. Okay, vi ses, Knud. Hold da, hele ferien er jo fyldt med lapsebamser hernede. Nej, halløjsa, der er jo fyldt med jacuzzibamser og hele molevitten, og nej, hvor er de søde. Wow. Der var Kaj lige pludselig. Der var Kaj lige pludselig, hva'? jeg synes, jeg kan høre noget, der banker her i dit hjerte. Vi skal på hospitalet. Skal vi på hospitalet, hva', Knud? Hva'? Okay, Knud. Nej, hvad sker der, Knud? Nej, hvad sker der? Yeah, det ligger! Wow. Har vi det sjovt, Knud? Har vi det rigtigt? Whoopsi. Okay, Knud. Ja. Knud. Kai? Ja, Knud? Jeg tror, jeg stiller mig lidt ind i skabet. Knud? Okay. Knud, kom lige herud. Nej, jeg ville gerne være lidt alene. Nej, kom lige herud. Jeg vil godt lige tale med dig. Knud, kom lige herud. Nå, hvad er det så? Ja. Okay, jeg giver op. Nå. Ja, du... Ja, du får hende altså tilbage, Knud. Nå. Hun er din. Hva? Jo. Hvad sagde du, Kai? Ja, det er åbenbart lamsebamse eller kaos. Tak, Knud. Tusind tak, Kai. Tak. Hvornår kommer hun så? Ja, jeg tager det roligt nu, ikke? Nu skal vi lige have ordnet noget først. Så kører vi, Carlos. Okay, Knud. Nu får du lov at løbe hele linen ud med den lille lyshårede lamsebamse. Men tro mig, Knud, der kommer et tidspunkt, hvor hun pludselig begynder at kede dig. Aldrig. Nej, jeg vil elske hende resten af hele mit liv. Der kommer et tidspunkt, hvor du pludselig begynder at kede dig sammen med hende. Aldrig. Jo, der gør, Knud, ikke? Når pelsen er gået i lamsebamsen, så vågner den gamle scorekriger op igen. Aldrig nogensinde. Nå, men så kan det jo være, at hun ikke gider dig længere. Nå ja, der er du nok snarere inde på noget med mening i, Kai. Og så står du der med hele din sjask summerende på ryg, langt ned ad nakken, Knud. Kan jeg godt risikere det? Hun har jo sagt det med de reneste ord, at hun elsker mig. Ja, men hvor længe bliver hun ved med det? Hva? Hvor længe, tror du, Knud? Prøv lige at kigge ned over dig selv, Knud. Prøv lige at se. Hvor længe tror du, kærlighed overvinder en hundelort med fartstriber? Prøv lige at se her. Kom her. Du står der i bare ben og bare sokker. Prøv lige at se Kai. Guld hele vejen op til skatkammeret. Hvad siger du så? Ej, Kai.
Hold da op, hvor er det da imponerende. Det er scoretøj, når det er syet efter alle scorekunstens regler. Ja. Du er vel nok fin, Kai. Ja, prøv at se, hvordan det passer til mig. Hvordan det følger mig, ikke? Kan du se det? Så kan jeg lige gøre sådan her. Hej. Så kan jeg lige gøre sådan her. Ja. Ikke? Man suger simpelthen lamsebamserne til sig, ikke Knud? Ikke? Det er ligesom en magnet. Ingen Knud, og jeg gentager, ingen forlader en, når man har sådan et sæt her på. Ikke? Ja. Nå, Knud. Skal vi se at få dig til skrædderen, hva' Knud? Ja. Så kører vi, Carlos. Lige hvor er jeg flot, Kai. Ja, Knud. Sjask charmerende lige fra starten. Ja, er du sådan til en jeg charmerende, Kai? Ja. Nå, hvornår kommer hun så, hva'? Hvem? Mit livs lille lyshårede kærlighedsbamse. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Jo, du gør, Kai. Mit livs kærlighed. Mit livs kærlighed? Ja, for du har nemlig lovet, at jeg vil få hende igen. Nå, der er noget, du må have misforstået der, Knud. Under ingen omstændighed. Du sagde det højt og tydeligt. Ivar, det her altså er helt urimeligt. Det er for sjov, Knud. Det er bare, selvfølgelig får du den tilbage. Det er bare noget, vi leger. Nå, det er bare for sjov. Ja, det var bare en stor sjaskjumerende vidighed, Knud. Du er fuld af fis, er du. Fis på fis på fis på fis laver du. Godt, Knud. Knud, glæder du dig til at få den tilbage, hva'? Er du sunshine, Kai? Jeg er så klar, at man kan kigge lige igennem mig. Så skal du være, Knud. Mm. Og hvad siger man så? Så kører vi, Carlos. Godt, Knud. Mm. Efter dig. Nu skal vi aldrig, aldrig nogensinde mere i hele livet skilles, splittes, deles, spaltes, glide bort, være adskilt, gå hver vores vej, stå alene, eller rives i tu, eller være hinanden foruden. Jo. Jeg elsker dig, så jeg er helt skør i kroppen. Undskyld, men hvis I to kunne løsryge lidt, så vil jeg gerne have lov at sige farvel. Farvel, Kai? Hvad mener du? Ja, der er vist ikke mere at gøre for mig her. Du har scoret dit livs lamsebamse, og jeg må videre ud i verden med mit lille scoresøg. Nu, jeg går lige, så I kan få sagt farvel. Okay. Rejser du virkelig? Ja, det gør jeg. Verden venter på mig. Jamen, skal jeg så aldrig se dig mere? Måske, men du skal ikke sætte næsen op efter dig. Nå. Jamen, så farvel, Kai. Farvel, Knud. Jeg kommer til at savne dig. Jeg kommer simpelthen også til at savne dig, Knud. Du har proppet mig fuldstændig til med selvtillid. Tak for det, Kai. Det var så lidt, Knud. Du har også været en fin forsøgskanin, Knud. Farvel, Kai. Væk nu. Jeg skal nok skrive til dig. Også mig til dig. Og men hvordan er Lamse Bamse og mig går har det? Det vil jeg glæde mig til, Knud. Nå, men så farvel, Knud. Farvel, Kai. Pas godt på dig selv. Lige måde. Det er flot, Knud.
Skal vi slutte showet sammen, Knud? Mm. Okay. Godt. Er du klar, Knud? Ja. Ja, så er det Scorekaj og... Røvknud. Der siger tak for denne gang. Og glem nu ikke de tre S'er, nemlig... Charme, selvtillid og lækkert hår. Vi ses nu. Så de er altså til dig alle pakkerne? Ja. Ved du ikke, at man skal huske at forkæle sig selv i julen? Det er der altså utrolig mange mennesker, der ikke husker på. De tænker hele tiden bare på, hvad de kan gøre for andre. Ja, det var dog en frygtelig ting. Hvad så med din familie? Hvad skal de have? Nå, dem... jeg smutter forbi en døgn og finder noget på vejen, tror jeg. Nå, jamen det bestemmer du selv. Mm. Nu skal vi altså over til den lidt mere alvorlige del af TV10. Her kommer nemlig filmen De kalder mig hund.